der skete jo det, at vi faktisk alle sammen i familien bruger briller, undtaget ham. Og han er jo en meget urolig dreng, så allerede inden han startede i skole, så tænkte vi, at det var godt at få tjekket det syn. Fordi hvis det nu havde nogen forskel, så var det jo det, vi skulle have gjort. Og de kunne jo kun måle, at han var en lille smule langsynt, men ikke noget, man sådan ellers ville give briller for. Og så valgte de på et tidspunkt, vi kom flere gange sådan og fik tjekket ham, fordi han klagede over, at han blev træt, og han var jo meget ukoncentreret. Og så sagde de på et tidspunkt, at det kunne være, at det var en god idé at komme til sådan en synstræner. Og det havde vi jo aldrig hørt om før. Så det var sådan noget, vi tænkte, ja, lad os nu lige se, om det overhovedet er sådan noget, der virker. Og da de så sagde det anden gang, og sagde, at nu havde de også begyndt at kunne måle på ham, fordi de havde også lært noget nyt, så de kunne se, at han faktisk ikke fokuserede ordentligt med begge sine øjne. Så tænkte vi, så må vi jo hellere tage afsted og se, hvad det egentlig er. Altså jeg er lidt sådan indrettet, så i starten så tænkte jeg jo, at det var jo ikke sikkert, at det var noget at bruge så mange penge på det. Fordi vi kunne jo godt se, at det løb jo selvfølgelig også op i nogle kroner og øre det her. Men så blev vi enige om, at når nu han var så urolig, og det var nogle af de ting, der også var beskrevet, der måske kunne hjælpe på, så var det jo værd at forsøge. Og hvis ikke vi følte, at vi fik noget ud af det, så kunne vi jo altid vælge at stoppe igen og så sige, jamen så var det det. Så havde vi jo brugt så mange penge på det, som vi måske ville, hvis vi gik helt forløbet igennem. Det kunne vi jo næsten med det samme. Så det har ikke gået ret lang tid, før vi godt var klar over, at det virkede. Og det var jo også det, vi kunne se, når vi kom til kontrol herude ved Helle, at for hver gang, så kunne han jo noget mere. Og Pascal var selv glad for at være her. Så jeg var egentlig ikke i tvivl om, at det var noget, vi skulle fortsætte med. Blandt andet det med, at han blev bedre til at koncentrere sig om at læse. Han blev ikke så hurtigt træt. Og han var jo ikke mere end halvvejs i forløbet, da hans lærer, som er læsevejleder, faktisk sagde, at nu synes hun ikke, han skulle læsetestes længere. Fordi hun lige pludselig hørt ham læse noget, som hun sådan havde siddet med ham alene. Og der var hun så imponeret, at hun faktisk skrev til os, at det kunne hun slet ikke se nogen grund til, at han skulle længere. Og det havde hun jo ellers hele tiden talt om, han skulle. Jeg kan rigtig godt lide at læse historie, fordi jeg lever mig meget ind i det. Jeg læsespille, sådan Dungeons and Dragons, Sværd Trolddom, som de hedder nu. Dem har jeg ikke kunnet læse og koncentrere mig ordentligt til, på grund af, at mine øjne begyndte at gøre ondt. Men da jeg begyndte at komme herude, så kunne jeg virkelig se en stor fordel, på grund af, at jeg kunne begynde at læse noget mere. Fordi det har hjulpet mig rigtig meget, og jeg er også sikker på, at det vil hjælpe andre med øjenproblemer, hvis det ikke er så meget, at optikeren siger det. Og det er vel også rigtigt, man kan også sagtens komme herud med mindre børn, der er spil og ting, man kan lave. For eksempel, der er sådan et pingvinspil, hvor man skal sætte pingvinerne i en rigtig rækkefølge. Det hjælper med koncentration. Og det har jeg haft meget glæde af. Vi har lavet det rigtig meget. Og så er der så en app, hvor man skal finde sådan nogle forskelle, hvor man kan bruge, man kan gøre så skilløjet, så billederne ryger sammen, og så kan man så se tingene, som er forskel. Den app vil jeg også klart for vælge, hvis jeg skulle vælge sådan noget træningsapp. Det har hjulpet Pascal rigtig meget. Jeg vidste slet ikke, at man kunne træne sine øjne til at blive så god. Han kan jo alt muligt ved andre, vi slet ikke kan. Og det har været en sjov måde at gøre det på, synes jeg. Han har godt kunne lide at lave mange ting. Det har været sådan en kombination af leg og nogle opgaver, der skulle laves. Så det har ikke været svært at få ham til at gøre det. 17, så skal vi se Dude. Nå sådan. Det er derfor, der er sådan nogle huller. Skal vi have den blå dims. Og så sådan. Nej. Skal vi sådan. Så skal vi bruge den gule. Den skal sidde sådan, og så en lyserød skal sidde sådan der. Færdig. Du mangler den der. Det gør jeg det ikke. Det er det min. Den hvide, der skal rundt om. Den skal sidde sådan der. Godt nok om den. Så. Jamen Pascal, han er jo en rigtig sød dreng og god til at få trænet. Han kunne jo godt lide at lave øvelserne, og det kunne jeg mærke, fordi at han selv kunne mærke, at det hjalp ham. Så for hver gang, at han var her til kontrol, så kunne jeg jo se en forbedring.